Ja, klar. Ja, klar. Hi. Ja, hallo, Isabella, Ayaska und mein Kalender. Und ich würde gerne wissen, mein Kalender. Aber ich glaube, dann noch mal finden. Was hast du? Ich mag das, was das ist. Nee, Daddy, nee, Ellie. Hej. Hej. Jeg tager opbrugende i Norge, Andersen. Jeg synes godt, og jeg er meget lade sange om morgen. Og så bliver det og rammer det ud, som ikke går frem til net. Hvis jeg nu. Endnu en gang flotte strømper.